denne november. Det ser faktisk helt fantastisk ud lige nu. De stod fire mand og skændtes derinde. Den sande historie. Vi har fået 41. Om natten, der ændrede. Det er jo næsten at tage pis på vælgerne, det her. Alt. Og når du siger stort, er det så en borgmesterpost? Men lang tid virkede det til, at I havde en aftale med Dansk Folkeparti. Ja. Det hele ser tilsyneladende idyllisk ud i den nordjyske kommune. Og det er jo glade mennesker, der kommer, og det er glade mennesker, der går herfra hver dag. Så det er rart. Selv det kan magtkampene ødelægge. Så er vi i svømmehallen nu. Jeg synes ikke, det her det er... Folk flytter til. De registrerer, at nu er vi i krise. Nu må vi hellere se at få sat nogle frø for at sikre artens overlevelse. Men får alt for mange børn. Vi har simpelthen den udfordring, at der simpelthen er ved at være flere børn, end vi har plads til i skolerne. Nice! Der spiller alt for meget computer. Bare de 5 timer i går, det gjorde mig allerede sindssygt god. Det har da været hårdt, altså selvfølgelig har det. Men altså... Dramaerne banker på. Borgmester Leon Semlin. Men tør vi åbne? Første viceborgmester Morten Lem. Se premieren den 16. november. Altså, Allan Busk siger, at du er sprunget fra en aftale med dem. Hvad siger du til det? Jamen, det er jo sådan set rigtigt.